Den 14. oktober 1944 sendte englænderne 233 Lancaster-bombemaskiner mod den tyske by Braunschweig. I løbet af 40 minutter, fra klokken 2 til klokken 2:30 om natten, faldt der 847 tons bomber over byen, og hele bycentret blev omspændt af flammer. Byens eget brandvæsen på ca. 480 mand blev indsat i området, men den indsats var fuldstændig spildt. I den indre by lå 8 kæmpe bunkers med plads til i alt 30.000 mennesker. Disse mennesker var ikke direkte truet af branden, men man vidste fra andre byer, at en så voldsom brand kunne opbruge ilten i et sådan omfang, at alle levende væsener blev kvalt. Klokken 5 om morgenen fik brandvæsenet i Braunschweig assistance af kollegaerne fra Hannover. Alle styrkerne blev sat ind på én opgave, nemlig at etablere en flugtvej frem til beskyttelsesrummene. 4.000 mand arbejdede sammen på en tilsyneladende håbløse opgave gennem det brølende flammehav. Klokken 7 om morgenen nåede man frem til den første bunker. Alle personerne var i live og førte sig flugtvejen ud af det brændende inferno. Kort tid efter nåede man frem til de øvrige bunkers. I alt 23.000 mennesker blev reddet ud gennem flugtvejen. Klokken 9 nåede man det sidste beskyttelsesrum, men for sent. Af 104 personer var de 95 døde af iltmangel eller kulilteforgiftning. Havde man ikke indsat gennem en flugtvej, var samme skæbne overgået alle 23.000. Takket være indsatsen med flugtvejen blev antallet af dødsofre ret beskedent, nemlig på kun 561 personer. 80.000 af byens 202.000 indbyggere blev hjemløse. Opgave. Vi skal lave en flugtvej. Udførelse. Forgængerens placering over ved togvognen der. Første gruppe, du arbejder i venstre side. Anden gruppe, du arbejder i højre side. Første strålerørs placering der. Jeg tog C-kurve. Første gruppe, der var bare startet. Ja, 1 og 2 er kommet på her første udløb. Du har første gruppe, hvad er der fremme forgænger? Der er 3 kufferter med B-slanger plus en kuffert med dobbeltoprulle C. 1 og 2 her. Fordel. Her ved første afregner, der har jeg 4 C-kurve, 4 C-strålerør med 100 liter spids. Samt 6 langbind. Anlæg røgteapparater. Første gruppe klar? Ja. Anden gruppe klar? Ja. Trykmønstring. 300. Tryk. 290. Fører første gruppe tryk. 270. Fører anden gruppe tryk. 270. Mit tryk. 300. Anlæg maske. Første og anden grupper!
flugtvej der etablerer. Det er modtaget. Peter, kom redningsgruppen.